Er den ikke vild? Den er mega fed. Vi vil bygge en fjernstyret paintball-kanon. Simple kommandoer, der gerne skulle gøre, at vi kan sige puff, puff, puff med paintballs. Bare ved at sidde med et joystick og en knap. Ja! Jeg fik dig! Kåre og Emil. Det er paintball-kugler. Det er jo sådan nogle små runde kugler her, hvor der er noget maling inde i, og så kan de ligesom blive skudt afsted med lufttryk. Det vi vil bygge, det er jo sådan noget, der skyder en helt del kraftigere, end det Kåre kan puste. Meget Så skal kraftigere. den være fjernstyret, så vi kan sidde et andet sted og styre den ved hjælp af sådan et joystick. Så der er ligesom 2 dele, den sådan skal bestå af. Der er jo selvfølgelig den fysiske del, altså selve maskinen. En kanon, der skal være noget ventil, der åbner for noget lufttryk, og nogle motorer, der ligesom flytter kanonen. Og et geværløb og så videre. Kanonløb. Kanonløb. Og derudover, så er der alt det, man ikke kan se. Ja. Selve den computerkode, som skal styre motorne og ventilen, og skal kunne ligesom få vores kanon til at bevæge sig. Hvis vi nu starter med den fysiske del, så har jeg brugt jeg har brugt virkelig lang tid på det her. Den her idé, den opstod for, jeg tror, over et år siden, og så har vi så de seneste 2-3 måneder, har det så virkelig taget fart. Så jeg har 3D-printet en lille bitte smule. Det her, det er alt det, vi ikke skal bruge. Altså for eksempel, hvis vi ser på dem her, det var nogle tidlige idéer til noget. Altså, der er slet ikke noget, der ser sådan her ud, kommer til at være på den endelige kanon. Så det har været et ret lang proces. Nu håber jeg bare at finde en måde, hvor vi sådan kan genbruge alt det her på, fordi der er rimelig meget. Det bliver næste opgave. Ja, men væk med det. Den her lille kasse, den indeholder det, som jeg tror på, kan blive til den endelige kanon. Eller i hvert fald alle de 3D-printede dele til kanonen. Kan du regne ud, hvordan det skal samles? Skal du have hjælp til det? De der passer sikkert sammen der, og så kan de her passe herude på, og ja, så skal jeg nok have hjælp. Okay, vi prøver at se. Her, der er det, jeg har tegnet, hvor jeg ligesom har prøvet at bygge alle komponenterne sammen. Ja. Så vi har selve basen hernede. Den kan dreje fra side til side ved hjælp af det lille tandhjul, der sidder herude på siden. Ja. Og så er der alt det, der så bygges op på basen heroppe. Det kan så vippe op og ned ved hjælp af de 2 tandhjul. Derinde? Yep, der sidder herinde under. Så der kan den ligesom køre fra side til side op og ned, så man kan pege det rigtige sted hen. Det er vigtigt. Men den skal jo ligesom også kunne skyde. Ja. Så derfor, herinde, der sidder den her lille af herinde i midten. Det er ligesom ventilen, der skal lukke op og i for luften. Ja. Og når den så lukker op for luften, så kan den skyde en kugle ud igennem røret herude foran. Yes. Men når den har skudt, så skal der jo en ny kugle ind. Ja. Fordi man skal jo ikke kun kunne skyde én gang. Nej. Så derfor har jeg prøvet at udtænke et ladesystem, og det er måske især det, der har taget mig rigtig lang tid at få udviklet et lade- og et magasinsystem. Ja. Men der er det høje rør heroppe. Det skal være fyldt af kugler. Ja. Og så sidder der en savemotor hernede med et tandhjul på. Og når det tandhjul drejer, så hiver den i den blå, så den kan ligesom trække sig tilbage. Ja. Så kan der falde en kugle ned. Ja. Og så kan den køre ind igen og skubbe kuglen ind foran selve løbet. Yes. Sådan så, hvis den sidder sådan her, så ligger kuglerne heroppe. Så ryger den tilbage, en kugle ned, og så kan den skubbe den kugle ind foran. Det er ligesom det, jeg har tegnet, og så printet ud til de her dele. Så er det bare... Så er det sammensættet. Ja, du skal bare samle det på den måde, som det er på skærmen. Godt. Så skal vi have den op, På noget, ja. så vi kan få den sidste motor ind. Her. Yes. Sådan der. Nu begynder den at ligne det, jeg havde tegnet på computeren her. Ja. Vi har en motor, der sidder hernede med et tandhjul, Kan vippe kanonløbet op og ned. og den kan dreje fra side til side. Og så har vi en savemotor her, som kan køre det her stempel ind og ud, som ligesom skal føde nye kugler ind i kanonen. Ja. Men en af de vigtige ting er jo, at den her skal kunne fjernstyres, så vi har brug for en computer. Ja, og det er ikke sådan en computer her.
Det er sådan en computer her. Det hedder en Arduino, og det er en lille form for computer, hvor man kan give den en masse kodesprog, et form for et lille program, som gør, at vi kan styre vores kanon. Ja. Og det fede ved computer er, at de kan jo alt muligt, men i virkeligheden så er computer virkelig dumme. Ja, fordi en computer, den gør kun præcis, hvad den får besked på, og hvis den får besked på det på en måde, den forstår. Ja. Hvis nu Emil han var en computer, og jeg sagde, gå hen til det væg, så vil han ikke fatte noget som helst af det. Han vil kun forstå det, hvis jeg sagde, gå hen til den væg. Altså sådan, grammatikken er også rigtig, tegnsætningen er rigtig i sådan en computersprog. For ellers så forstår den ikke de der inputs, som man kommer med, og bruger dem til noget rigtigt. Og der findes mange forskellige, som sagt. Arduinoen her, den bruger en form for det, man kalder C++. Ja. Og det har jeg simpelthen været nødt til at sætte mig og lære, det her computersprog. Det er ligesom, at jeg nærmest skulle lære et nyt sprog, hvis jeg skulle til at snakke spansk. Det kan jeg heller ikke. Det vil jeg også skulle lære. Hvis du gik ind i en bager i Spanien og bad med et pølsehorn, så ville du ikke få særlig meget ud af det. Nej. Derfor så har du også været nødt til at lære at snakke med Arduinoen. Præcis. Og når man laver sådan et computersprog, når man skal lave en computerkode, så arbejder man meget i det, man kalder hvis-sætninger. Altså, hvis X sker, hvis computeren får X input, så gør Y. Ja, det er lidt, altså, hvis vi trykker på joysticket, drej kanonen. Ja, præcis. Og det vil jeg lige prøve at lave et eksempel på. Så Emil, nu er du en computer. Jeg er en computer. Yes, så du skal være dum. Og jeg er utroligt svært. Jeg har nogle form for hvis-sætninger her. Hvis farven er grøn, så skal han gøre det, der står. Og hvis farven er rød, så skal han stoppe med at gøre det, der står. Godt. Er du med på det, Emil? Jeg er klar. Tjek. Det ved jeg ikke. Hvad vej skal jeg dreje rundt? Det står der ikke. Du har glemt at specificere, hvad vej jeg skal dreje rundt. Det er faktisk rigtigt. Altid til højre. Sådan der. Godt. Okay, det er godt, fordi... det kan jeg ikke. Jeg går på svimmel. Jeg har lige hoppet. Du har lige fået en kommando, der hedder stå på hænder. Det er snyd. Det der er problemet. Nu nåede jeg til at stå på hænder, og Emil, han kan ikke stå på hænder. Ej. Slet ikke efter, jeg lige har drejet ikke mange gange rundt om mig selv, mens jeg hoppede. Hvor svimmel jeg er. Selvom jeg måske fortæller computeren, at den skal stå på hænder. Ja, så har jeg simpelthen ikke... mine muskler fungerer ikke til at kunne stå på hænder. Jeg har ikke balancen og kræfterne til at stå på hænder, så hardwaren var ikke god nok. Nej, så det betyder ligesom også, at vi skal også sikre os, at i den computerkode, vi skriver, at hardwaren ligesom også er til den. Motorerne. Præcis, og også at det er den rigtige type motor. Jeg skal ligesom fortælle computeren, den motor, det er sådan en type motor, den fungerer på den måde, for at, når vi så vipper joysticket, at den kører sådan her. Fordi først stod det faktisk lidt, jeg var jo ikke engang så dum som en computer, fordi hvis det skulle have været kode, så skulle du jo have startet med, når du viste mig et grønt hopskilt, og have lært mig, hvordan jeg hoppede. Ja. Så det er, hvad for nogle muskler skal der aktiveres. Det er både fødder, og det er lår, og der var en kæmpe del af koden, der manglede. Ja, lige præcis. Alt det her, det er koden til den simple ting at køre fra højre til venstre og op og ned. Ja. Og den består ligesom af nogle forskellige elementer, sådan en kode her. Vi har den første del af koden her, den handler om at fortælle computeren, hvad er det ligesom, der sker. Computeren, den sidder hernede, en lille del af den her grønne plade hernede, oven på den grønne plade. Og så er der pladen her ovenover, det er netop for, at vi kan slutte de her store steppermotorer til. Men den første del af koden, den handler altså om at fortælle computeren, at lige præcis det her kabel, det går ind på lige præcis den her pin, og den her blå ledning, den er forbundet over til joysticket. Så det er et input, det er et signal ind til computeren. Og derudover så er der jo så de andre kabler her, som går hen til motorerne, det er selvfølgelig outputs. Og så er der ligesom den sidste del af koden her. Det er det, man kalder for void loop i det her sprog, og det er den virkelig vigtige del af koden. Det er der, vi programmerer, hvad er det, der rent faktisk skal ske. Og det her, der er de her hvis-sætninger, eller if-sætninger, som det hedder på engelsk. Tryk på joysticket. Ja. Emil trykker til siden på joysticket, og kanonen kører til siden. Yes. Så kan den også den anden vej. Yes. Og det er simpelthen den lille del af koden, der er her. Det er det, den kan styre. Og op og ned. Og det er en lille del af koden, fordi den skal jo kunne mere, end at bare bevæge sig. Ja. Der skal også ligesom skydes. Så der skal nogle kugler ind i kanonen, og der skal noget luft bagved. Ja.
Og nu kommer vi over i ting, der ikke er 3D-printet. Ja. Fordi her, der har vi den ventil, der ligesom skal kunne åbne og lukke for luften, som jo også skal forbindes til vores computer. Det skal den også kunne styre. Godt, den skal sættes ind her og presses godt ind, så den sidder fast. Skal den låse sig noget, eller? Ja, der har jeg nemlig den her plade. Og så laver vi nogle bolde og sætter igennem til at holde den der, fordi så er der godt styr på den. Yes. Der har vi kanonrør. Det ryger i der. Det er ligesom her, vi skal skyde ud af. Piu, piu, piu. Så jeg tror ikke, den siger piu, piu, piu. Men Nej, det siger ikke piu, piu, piu. piu, piu, piu. Og så har vi et magasinrør. Det skal være lidt længere, fordi det her, der skal vores kugler ligge op i. Så kan vi fylde kugler ned her. Sådan der. Yes. Så trækker den så lidt ud. Ja. Jup. Og så, så har den skubbet en kugle herind. Skal vi lige se, om der ligger en? Ja, prøv lige. Ja! Så ligger der en kugle herinde, som når der så bliver åbnet for ventilen, bliver skudt afsted. Ja. Og så kan man ellers køre den her ind og ud igen, for at lade en ny kugle ind ved hjælp af servomotoren. Og så har vi jo lige pludselig 2 ting mere, der skal forbindes, for vi har en servomotor, og vi har den her ventil, der også skal forbindes. Godt. Så flere ledninger ind til computeren og mere kode. Og faktisk ind til en ny computer. Fordi det her, det kommer vi til at køre på 2 forskellige computere. Jeg har ikke kunne få den til, når man for eksempel gerne vil skyde, så stoppede motorerne med at køre. For den kunne ikke udføre begge kommandoer samtidig. Nej, det kan sikkert godt lade sig gøre, men jeg er mega meget begynder i at kode det her Arduino-computer, og ved at prøve at lære hele deres sprog. Så min løsning er blevet, at vi hele skydesystemet, det sætter vi bare på en ny computer. Ja, så vi kører på 2 forskellige computere. Ja, det er sådan nogle mini-computers. Præcis. De er meget fredelige. Sådan der. Vi har fået monteret flere ting ind her, og vi har fået gjort lednings- og computersystemet her endnu mere forvirrende. Ja. Fordi vi nu har flere ting, og vi har 2 computere, der styrer. Man skal ikke lige prøve at sætte strøm på. Jo, gør lige det. Vi har stadigvæk, vi kan køre frem og tilbage. Er der oppe bevægelse? Yes. Perfekt. Men nu er der netop kommet en ventil ind, vi har tilsluttet til vores computer nummer 2 og den her servomotor. Ja. Så vi vil prøve at trykke på den store fede knap der. Okay. Der sker meget rigtig hurtigt, fordi den skal jo kunne skyde hurtigt. Så den her lyd, den der kliklyd, det er ventilen. Den åbner, åben-luk, meget hurtigt. Så skulle der gerne flyve en af de her kugler ud. Og så bagefter, så kører den her over. Den kører ud, så falder der en kugle ned og lægger sig der. Og når den så kører ind igen, så bliver kuglen skubbet ind foran, klar til endnu et skud. Noget tyngdekraften at hive den ned, det går stærkt. Det kan godt være, altså igen, det er fordelen. Vi kan jo bare justere det hele i koden. Altså jeg justerer i millisekunder, hvor lang tid den der skal være åben. Fedt. Så det tilpasser vi bare. Og så er meningen ellers bare, at man kan sidde. Okay. Jeg synes, det er lidt sjovt. og jeg er mega stolt over at have fået... Og igen, det her, det ser måske ikke så professionelt ud, det system, jeg har her. Det gør min kode heller ikke. Men det virker, og jeg synes, det er mega fedt, at ved at bare kigge videoer på nettet og lære sig selv, så kan man bygge sådan noget og kode det her. Motoren kan jo trække den herned, så kan de begynde sådan at brække løbet eller ødelægge. Og så risikerer vi at ødelægge enten plastikken eller selve motorerne. Så vi skal have sådan nogle endestopskontakter ind. Så der har jeg også været i gang med at finde nogle knapper, du får en her. Yes. Men så vi skal have monteret sådan nogle her, både til op og ned, og højre og venstre, og så lige have det til at fungere på computeren. Og ledninger ind i. Ja. Og ledninger ind i hele systemet. Ja. Yes, så vipper den kontakten, ja. Og kontakten der. Så vi begynder virkelig at være der nu. Det bliver også mere og mere uoverskueligt, det her. Sådan her ser det ikke ud alle steder, men små computere er jo virkelig alt. Altså, vores hverdag vil slet ikke fungere uden de her minicomputere i dag. Det kan vi jo nærmest ikke hverken have en ovn eller et køleskab, der kan fungere, uden der sidder en computer derinde. Altså støvsuger, alt sådan noget, har små computerchips, og har derfor også kode, der er programmeret til dem. Ja. Og når vi ser på vores kode her, så begynder der også at være en del, synes jeg. Altså i hvert fald i forhold til mine evner, fordi koden herovre til venstre, det er altså det her med at styre den til højre og venstre, op og ned, og den er blevet meget længere, fordi de her knapper også lige skulle programmeres ind i det. Systemet. Og så er der koden
til højre herover. Alt det her. Det, der styrer skuddene. Og lademekanismen. Og hvis vi ligesom lægger det her sammen, og selv hvis vi fjerner alle de linjer, der ligesom slet ikke står noget på, det er bare for at gøre det mere overskueligt for mig, jeg har nogle mellemrum, så er der her 261 linjekode. Ja. Det er ret vildt for mig. Det er det suverænt vildeste, jeg nogensinde har programmeret. Og at det kunne sikkert også godt være, at altså, uden at sige noget, så kunne nogen, der var meget dygtige, måske programmere det kortere. Lidt mere elegant. Kunne de helt sikkert. Jeg er den vildeste begynder til det her. Jeg ser bare YouTube-videoer for at lære, hvordan man gør. Ja. Men, det er så 216 linjekode. 261. 261 linjekode, ja. Det er meget, men det er jo nærmest ingenting i forhold til den computer, vi render rundt med i lommen. Ja, sådan en mobiltelefon, som den jeg har her, det styresystem, der ligesom får alt til at fungere på den, består af cirka 12 millioner linjer kode. Og det er nogle ret dygtige mennesker, der har lavet det. Ja. De gør det så kommer apps'enes koder bagefter. Ja, det kommer oveni. Så altså, det er meget avanceret at lave rigtige programmer til mobiltelefoner og computer og så videre. Alt det, jeg har lavet her, det er jo meget, meget, meget simple kommandoer. Men simple kommandoer, der gerne skulle gøre, at vi kan sige puff, puff, puff med paintballs. Bare ved at sidde med et joystick og en knap. Det bliver så godt. Vi mangler sådan set bare at sørge for at få en masse trykluft ind i den, så den kan puff, så der er noget at skyde med. Og så skal den testes. Vi har fået lavet kanonen helt færdig. Og på den måde bare sat sådan en tryktank her på, så vi er sikre på, at der altid er luft nok til at fyre vores paintballkugler afsted. Og så er det ellers det her elegante ledningshelvede af Arduino-computer og ledninger, der styrer det hele. Ja, der er måske også optimering, hvis den sådan skal være meget mobil på et tidspunkt. Ja. Men lige nu der er det her på vores testbane, at vi skal teste. Vi har sat en masse målskiver op, men den, der skal styre kanonen og skyde, skal stå med ryggen til. Fordi vi har sat et kamera herude foran, som så sender signaler over til skærmen, så man kan stå sådan her og så skyde. Det er jo altså ægte fjernstyret paintball-kanon. Yep. For at der ligesom er noget at skyde efter, så har vi så sådan et lille setup. Så kan man stå her og styre skydeskiverne. At de ligesom vipper frem. Og vipper væk igen. Det er svært. Men vi skal jo have afgjort. Hvem er det, der skal have lov til at skyde? Lige præcis. Det er vi også, altså det er trods alt det er mig, der har kodet det. Sådan noget. Skal jeg ikke bare styre den? Jo, det vil sikkert være fair, men vi gør, som vi plejer. For nu. Hvem er det, der plejer at vinde det her? Kan jeg bare lige høre. På nu. Vil det være træls, når du har brugt al tiden på at kode? Er det virkelig faktisk er voldsomt meget dig, der har bygget den her? Det er ikke, fordi jeg har jo brugt måneder på at sidde og tegne og 3D-printe og kode og teste. Det er også det, at det bare vil være rigtig træls, så at tabe den på hug, ikke også, som du plejer. Ja, det vil være træls. For nu. 1, 2, 3. Nu! Yes! Jeg skal skyde, og så får du lov til at styre alle skydeskiverne, der vipper frem og tilbage. Der er en eller anden form for retfærdighed i verden, så trods alt. Heldigvis. Du må ikke bare skyde efter alt, hvad der vender. Du skal ligesom kunne se og sørge for at kigge. Så jeg skal skyde efter dem, hvor der er dig på, og så må jeg selvfølgelig ikke ramme mig selv. Lige præcis. Jamen, kanonen er lavet klar. Så skal jeg bare noget at skyde efter. Kom så. Sådan der. Smuk! Jeg har ramt! Det skal jeg lige love for, mand. Og det deroppe, det er et billede af mig. Det må jeg ikke ramme. Der var en Emil. Den skyder hårdt, mand. Det er fedt. Ja, der. Og der er 2 af dig ved siden af hinanden. Du ramte mig. Jeg må væk i backbenet. Jeg ved det ikke. Der er jeg tæt på dig. Kan du ramme? Der kommer mange. Det er svært at se, om det er mig eller dig. Ja, jeg fik dig. Smæk. Ja,
Du har ramt dig selv, tror jeg. Nej. Hvad siger du til det, Emil? Det er godt, det er billeder. Ja! Ja, og skal du til at gemme nogle af dine billeder, Emil? Jeg tror det. Nej! Ramte du dig selv? Jeg tror, jeg ramte mig selv. Det er godt. Magasinet er tomt. Jeg har også bare blevet ramt meget. Vil du lige prøve at sige, hvordan er det gået for mig, det her, Emil? Den har jeg fået lige her på hagen. Der har jeg ramt. Den der ramte jeg. Den der du skudt skiven op. Den er også blevet ramt. Den er ramt. Jeg ramte dig her. Jeg tror, den der ramte jeg 3 gange, bare sådan dak i streg. Vent. Prøv at se der. Du har hamret dig selv lige ved siden af. Jeg har også ramt mig selv. Og så, du har ramt katten. Man må ikke skyde på katten. Jeg er sikker på, at man kan se, at jeg ramte dig der. Så jeg skød udenom katten. Jeg tror, den var blevet pænt forskrækket, hvis du havde skudt det. Det er en fuldstændig vanvittig maskine, og det er... Jeg synes, det er mega fedt. Stå, du skal prøve det bagefter, fordi det er fuldstændig som at spille sådan et på en eller anden måde, man er halvt inde i sådan et PlayStation skydespil, fordi man står med joystick og knap, og så samtidig så bevæger kanonen sig ved siden af en. Ja, og så er det altså kodet i Arduinoen. Det er mega fedt. Skriv mega gerne en kommentar, hvis jeg har en del til noget andet, vi skal prøve at bygge og kode i det her Arduino. For jeg synes selv, jeg er blevet ret god til det efterhånden. Nu skal jeg bare lige have nogle flere skud i den her. Og hvor rammer den henne i forhold til, hvad den peger på? Emil, det ligger i sådan intuitionen med kanonen. Du skal blive et med joysticket. Okay. Det må du finde ud af. Oj. Der tror jeg, du ramte mig. Er den ikke vild? Den er mega fed.